Hej hon, det er Long John. Hvad med i aften? Skal vi have lidt fun? John han har ringet. Han siger han vil komme forbi. Og jeg lirer er spændt indeni. Jeg gør mig lækker. Jeg håber det rækker. En hurtig glas vin på mit push og make-up. Flittige hænder.